DIF sag mod SønderjyskE i forbindelse med nederlaget mod FC Midtjylland og ikke at blive afgjort før den kommende Superliga-runde, skriver BT. Der kommer ikke nogen afgørelse i sagen mod SønderjyskE i forbindelse med kampen mod FC Midtjylland før den kommende Superliga-runde går i gang. Det slår formand for DIF's matchfixing-sekretariat, Poul Broberg, fast over for BT. Der er ingen tidshorisont. Vi er interesserede i at komme rundt i alle hjørner af sagen. Det er det vigtigste for os. Det ville ikke være godt, hvis vi kommer frem med en indstilling til en kendelse, hvor der er huller, som vi kunne have undgået, siger Poul Broberg til Midt. Sagen blev åbnet for at undersøge, om SønderjyskE muligvis spekulerede i at tabe til FC Midtjylland, så holdet kunne komme i en lettere pulje i det kommende nedrykningsspil. SønderjyskE's kommende kamp spilles mandag, hvor sønderjyderne skal en tur til Odense og spille mod OB, Stream SønderjyskE, Randers FCP, Eurosport Player.